det næste værktøj, vi skal prøve at kigge på i den her lille serie af juleeksempler, det er det, der hedder Blend Tool, eller Blend-værktøjet, som handler om, ja, altså vi kommer til at bruge det til at lave den her krans, og jeg tror egentlig hellere, jeg vil demonstrere det, end at prøve at forklare det. For at lave den her krans, så starter vi med et blad, og kan I se her, jeg laver en cirkel, ikke fordi den skal være grøn, men nu gør den. Og så tager jeg mit anchor point tool, og så kan jeg lige klikke der, og der så har jeg jo i hvert fald noget, der minder lidt om en bladform. Nu kunne I se, at jeg havde lidt planer om at give den en gradient. Og det gør jeg simpelthen lige for, at den kan få lidt, altså lidt overfladestruktur her. Hvis vi laver den cirkulær, vi skal ramme den sådan, og jeg tager lige mit gradientværktøj, sådan, og så siger jeg noget jeg tror faktisk, det skal være denne her vej, ikke? Sådan der, og så tror jeg faktisk, så laver vi lige den her en lille smule mørkere. Sådan. Godt. Og man skal altid passe på at få klikket væk, sådan. Nej, det kunne i hvert fald godt ligne et blad her. Og væk med dig. Så her har jeg et blad, og når jeg nu skal lave sådan en julekrans, så tror jeg lige, at jeg vil starte med at lave en kopi. Og så vil jeg lige svinge den lidt, ved at holde den over hjørnet her, sådan der, og så kan jeg også tage den anden lidt. Så det har sådan lidt, hvad skal vi sige, lidt laurbær-effekt. Og nu går jeg lige ind i den der gradient, og så tror jeg simpelthen lige at lave lidt om, så vi ligesom kan se lidt forskel på de der blade. Godt. Men det kan være, at jeg skal starte med egentlig at vise, hvad det er, det her blend-værktøj kan. Fordi nu tager jeg lige, og nu har jeg mine to blade her. Og de minder lidt om hinanden, men de er ikke helt det samme. Så det jeg kan gøre, det er, hvis jeg nu har sådan to blade eller det her, så kan jeg tage blendværktøjet, og det ligner altså, det kan man sige, det er sådan et, der illustrerer det med fra en firkant til en cirkel med et eller andet midt imellem, og det er måske meget god beskrivelse af det gør. Så hvis jeg nu klikker på det ene blad, og så går over og klikker på det andet blad, så vil den altså blende på en eller anden måde mellem de her to blade, og I kan se, nu giver den mig fem blade i midten, som så ligesom prøver at variere fra den ene ende til den anden. Vi kan se, hvis jeg nu lige klikker ind, og så tager fat i det. Det var den forkerte, jeg fik ramt her. Sådan. Så hvis jeg nu kan se, så kan jeg ligesom gøre, jeg kan tilpasse det her. Men hvis jeg nu, jeg har det lige valgt her, så jeg lige dobbeltklikker på mit blendværktøj, så får jeg nogle muligheder op her. Og de muligheder, de siger lidt, nu siger den smooth color, den laver jeg lige om til specified steps. Så kan I se, så kan jeg altså begynde at jeg piler bare op og ned for at få større tal, men altså jo større tal, jo flere af de her blade kommer der ind imellem. Jeg kan også sige, om den nu skal ligesom, jeg har den der preview slået til her, så på den måde her, så kan man se, så har jeg altså fået skabt i hvert fald noget, der godt kunne minde lidt om en krans til sådan en juleting. Men jeg ved ikke, om I kan se, der ligger sådan en sti, som ligesom markerer den rejse, som blendtoolet tager mellem de her to blade. Og hvis jeg nu går hen, og så tager jeg det her Add Anchor Point Tool, altså jeg sætter simpelthen et ekstra punkt ind her i midten. Og så skynder jeg mig at tage mit anchor point tool her, og så trækker jeg lige lidt for at gøre den lidt blød, og det her ser sådan lidt mystisk ud. Men hvis jeg så tager den hvide pil, og så kan jeg så lave et eller andet, skal vi se, sådan her. Altså, så det behøves ikke at være en lige rejse, som, og så tager vi lige at trække et handle ud her, også sådan, som de her blade tager. Det kan jeg altså så gå ind, og så hele tiden ved at skifte frem og tilbage mellem den hvide, så kan jeg altså prøve at styre, hvordan de ligesom skal fordele sig her. Så på denne her måde, kan man sige, nu allerede har jeg jo lidt, der minder om en krans. Men
Nu tager jeg lige og siger jeg så, men det var ikke helt det, jeg ville, så jeg tager simpelthen lige, og jeg har lige valgt min en af, og så siger jeg copy, og så kan vi tage denne her, og så flytter jeg lige til siden, og så starter jeg lige med at paste et nyt blad ind her, og sådan. Fordi, som sagt, så har sådan en krans sådan lidt en, jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det laurbær-effekt, men det var vel egentlig laurbær-kranse. I gamle dage, som man, gamle dage, romertiden måske, ja, sådan, prøv lige at, sådan, jeg bare have sådan lidt, så de ser lidt forskellige ud, bum, sådan, og nu laver jeg lige en gruppe ud af dem og siger Command G gruppe, og så tager jeg og laver en kopi, og rykker den lidt herned, og der, og også lige flytte jer lidt her. Sådan. Men igen, nu har jeg et startpunkt og et slutpunkt. Så endnu en gang, så tager jeg det her blend tool. Og så tager jeg på den første og på den anden. Og så skal jeg altså tilbage lige dobbeltklik på den, for at sætte de her options. Og jeg kan godt lide, at jeg skal have... Wow. Sådan der. På en eller anden måde fik jeg valgt den anden og en også, men det gør så ikke så meget. Lidt, jeg skal ligesom... jeg tror trods alligevel, Specified Steps, den kunne jeg bedre lide. Sådan. Så siger vi okay. Og så må vi lige... jeg ved ikke, hvorfor jeg har fået valgt begge to. Har jeg lavet en gruppe, uden at jeg ville det? Nej. Det er den her. Sådan. Ved I hvad, den her ord kan vi bare få til at forsvinde. På samme måde, så får jeg lavet et ankerpunkt. Sådan. Og så kan jeg jo tage mit anchor point tool, og så kan jeg lave den lidt rundt her, og tager min hvide pil. Og jeg er zoomet ind, kan jeg se. Og så prøver jeg ligesom at lave sådan formen her på den her. Og igen, tror jeg godt, at jeg vil trække et handle ud her. Og som I kan se, her nu er det altså igen meget, meget handy at ligesom have styr på sit pentool. Og så sidder jeg stille og roligt og arbejder mig frem og tilbage her med de her handles, for at få noget, der minder lidt om det, jeg gerne vil have. Jeg tror faktisk godt, jeg vil have den her længere over, og så skal den svinge lidt mere, sådan. Og denne her kan også, så har vi lidt større bue. Og så får den til at gøre sådan her. Og igen, det er jo ikke eksakt videnskab her, så man skal sidde og arbejde sig lidt frem her. Sådan. Det er jo den ene halvdel af min, skala lige. Ja, sådan der. Godt. Sådan, og så hvis jeg så tager og laver en kopi, og så tager jeg det, der hedder flip-toolet, altså det er ikke rotere, og det er ikke scale, men det er reflect, hedder det selvfølgelig, og så kan jeg simpelthen lige, og hvis jeg holder den nede, så får jeg en spejlvending, og så kan jeg trække den lidt tilbage her, og så på en eller anden måde, jamen så har jeg faktisk fået lavet noget, der godt kunne ligne en julekrans, og nu grupperer jeg den, og så er det simpelthen, jeg kan få lov til at scale den lidt ned her, uden at den, ja... Netop nogle gange, hvis man gerne vil scale nogle ting, og det har en effekt på, så kan det godt være, at effekten driller lidt. Så er det altså en fordel ligesom at få det lavet puttet ind i en gruppe, og så er det simpelthen selve gruppen, man skal lære. Så på den måde her har jeg nu fået lavet mig en julekrans.